det er bjerg. Man kan ikke rigtig fornemme det på kameraet, men den er... Det virker stejlt. Og det er Mortens idé, at jeg vil gerne have motion, så har han en rute, og så skal jeg løbe den deroppe. Klokken er 8:40. Her i Prægten. Holiday. Men vi må lige holde os lidt i form. Efter for meget vin. Kom. Du skal ikke filme, mens jeg løber. Nej, Ej, skat, slå. Hvor langt har vi løbet nu, skat? 10 kilometer. 150 meter max. Nej. Kom nu. Vent lige, jeg skal lige have... Vi bor lige dernede. Ja, man kan ikke se det, men der er faktisk 10 kilometer. Det snyder. Det er jo vanvittigt, det her. Opad. Du klarer de første 500 meter, skat. Hvor er det hårdt. Det er ondt her. Jeg har ikke engang spænding på mig i det bare. Fortsæt. Den her, hvor stopper den vej? Hele vejen op der. Skal op langs muren, ja. Og det er helt dernede. Ja. Nej. Så kommer der et eller andet. Det er godt, ikke? Utroligt noget. Det her, ikke? Det er dødsruten. Seriøst. Ja. Hvem må du tænke dig at vise den her film til? Hvor jeg ligner sådan en nar her. Så er det vores venner på YouTube, bekendte på YouTube. Gør du ikke? Skal vi hjælpe ham? Hvad laver du? Det er rigtig sjovt. Man kan løbe sådan her, uden at mærke det. Som klokkeren? Ja. Wrap it up. Hvordan har det været?